Dumbledore. Jeg synes bare, du skulle holde din kæft. Hvad snakker du om? Du ved udmærket, at du skal retten. Ikke knægt. Jeg synes bare, du skulle holde din kæft igen. Så? Hvis du vil prøve at være en ordentlig mand for en gangs skyld, så synes jeg bare, at du skulle holde din kæft. Din fucking lortelunge, mand. Dumbledore, jeg har noget at anbygge Harry Potters fremtræ. Det er meget, meget vigtigt. Jeg synes lige, du skal høre, hvad det siger. Ej, jeg har ikke tid endnu. Jo, det har du, for det handler om vores sex. Nej, det har det ikke. Jo, det har. Nej, det har ikke. Jeg sidder og definerer lortedreng. Jeg vil høre, hvad jeg siger til dig. Det er lort. Jo, jeg kan selvfølgelig, men... Jeg smitter nu. Det er vist for porno, det her. Vi ses. Ja, sex. Hvad fuck har du gang i, hva'? Jeg synes bare, du skal holde din kæft. Din lille lorteluder. Ja, Nu er jeg meget med. jeg får det her på. Jeg synes, det er så skidt humoristisk, det her lort, mand. Det er kraftigt, det værste, der skal omgang lort, det hele. Hold jeres kæft, møgunger. Jeg er kraftigt den største imbiske lort. Woohoo! Mit navn er lort, og jeg kan godt lide at skide. Harry, du behøver at gå ned til stridsvangen og danse stridsdans! Alle! Snape! Knap for mig! Jeg siger nu! Nej. Meget fint, Snape, den tager vi senere. Woohoo! Jeg hedder ham. Boo!